virksomhed ud fra Vilslev ude ved Gredstedbro. Og pt. Der er vi tre mand. Og jeg har drevet en virksomhed i 11 år. Jeg har en del tagudskiftninger samt vinduer og almindelig spjældarbejde hos Frøken Hansen. Den helt store styrke det er, at vi kan flytte den på vores maskintrailer. Den er ikke tungere, end vi kan tage den med rundt, når vi skal ud og arbejde. Og så har den også den egenskab, at den ikke ødelægger folks indkørsler og haver, når vi kører rundt derinde jo, på grund af, at den ikke er tungere.